Fuck, mand! Nej, jeg kigger op. Fuck, man! Shit! Oh my god, det var det der sensation, man kan bare mærke den i maven, ikke? Ja. Fuck, hvor er det vildt, det her. Det kunne være, kunne du forestille Battlefield i Jet alt der? Nej, jeg vil elske det her. Fuck, man, hvor er det vildt. Kan man sætte den op til Battlefield? Det ved jeg ikke, men hold kæft, hvor er det vildt, det her. Der er flyverspil, der har... Der er nogle flyverspil, der har native support. Ja. Wow, man, altså det er jo fuldstændig så kvaliteten, altså det der med brillerne lige rammer skallen lidt, ikke også? Det er det, der godt, og så flyver vi. Yeah, hop, mand. Og bilspil, det kunne jeg godt forestille mig. Hallo, hvad det hedder? Er der lydeffekter det her spil her? Det ved jeg ikke. Fordi shellshocking, det giver nemlig det der når man lander og sådan nogle ting, der så kunne jeg forestille mig, det er for vildt, det der. Det var for fedt, det her. Ja. Jeg kan lige prøve det med 200 til. Hey, Martin! Hvor det er fedt, det her. Kvaliteten, det er virkelig, det er ikke noget at råbe op om, men hold kæft, hvor det sagt, det her. Hey, Martin! Ja. Wow! Nå, der skal ikke noget. Joining in 2, 1, go! Fuck. Ej, hvor er det weird, det her. Fuck, hvor er det weird. Der er et slot. Fuck, vi er højt oppe. Fuck. Fuck, hvor det griner det her. Fuck. Det er faktisk meget behageligt tur. Vi røg lidt af skinnerne der. Men også bare mig. Fuck, hvor det griner det her. Ja, der er ild der. Man føler slet ikke, man er i rummet. Wow, altså, det er højt op der. Fuck, det flyver nu. Fuck, det griner. Jeg var lige at få et eller andet i hovedet der. Er turen slut nu? Jeg tror, den er slut nu. Ja, nu kører den bare igen. Yep. Ej, og det er weird. Det er åndssvagt, der er ikke ens hænder. Det kunne være fucking cool, hvis det var det. Sådan rørt til. Jeg har faktisk en Razer Hydra med. Hvad er det? Det er så kan du bruge hænderne. Ikke i det der spil, men i nogle spil kan det. Ej, hvor er det fucking griner lavet. Grafikken er ikke... Det er også kun DK1.